Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Hvis du kan lide det, jeg laver, og fortsat ønsker danske Fortnite-videoer, så like og subscribe. Husk at slå notifikationer til, så du ikke går glip af nye videoer. Hej. Så er der kommet den her nye Marvel Royalty and Warriors Pack ind i items shoppen, og den koster 155 kroner. Og man får 11 items, så det er faktisk ret meget, man får for de her 155 kroner. Lad os prøve en gang lige at tage et kig på, hvad denne her pakke den egentlig indeholder. Vi har Black Panther, som findes i to forskellige styles. Han er her helt normalt og sort, som vi kender ham, og ja, han er ret sej. Og så findes han her i den lilla style, hvor at man kan se hele hans skin her, det er reactive. Cool nok. Så er der King's Cowl her, hans kappe, som også er i to forskellige styles igen, hvor den bare er helt sort, og så hvor den er med det lilla her, hvor den er reactive. Rigtig fin. Så er der hans vibranium daggers, hans pickaxe. Lad os høre. Cool nok. Så er der den her glider, Wakanda Skyrider. Lad os lige prøve en gang at slå den ud igen, fordi at jeg synes faktisk, det så ret fedt ud, lige da den slog sig ud. Lad os lige prøve en gang. Altså, det ser ud som om, den nærmest kommer ud af ingenting. Jeg er lidt spændt på at prøve den inde i spillet og se, hvordan den er. Lad os gå videre til det næste skin. Så er der Captain Marvel. Jeg kender kun Captain America. Jeg kender ikke hende her. Men hun findes også i to forskellige styles. Både sådan her helt almindelig, og så sådan her, i hvor der nærmest sådan der er ild i hende. Jeg kan nu bedst lide hende sådan der helt normalt. Og synes jeg, hun er helt vildt sød. Lad os se, hvad der ellers er i denne her pakke. Så er der hendes Kree Backplate, som også findes i to forskellige varianter, både som det almindelige, og så er der ild inde der i midten. Der kan jeg faktisk bedst lide den med ild i. Så er der hendes pickaxe Alpha Staff, som der både ligesom her almindelig, og så er der sådan der strøm i den. Den er meget fed faktisk. Lad os lige prøve en gang at høre, hvordan den lyder. Den er virkelig nice. Den tror jeg kommer til at bruge lidt. Hendes glider, Power of Marvel, den kan simpelthen ikke få lov til at vise. Men jeg kan se, når jeg har købt hele bundlen, at der kan man se, hvordan den fungerer sammen med hende. Men her, der kan jeg simpelthen ikke få lov til at vise den. Lidt ærgerligt, men følg lige med til allersidst, så kan I se, hvordan det ser ud. Så har vi ham her, Taskmaster. Jeg tror, jeg har set ham før, men jeg er ikke helt sikker på, at jeg ved, hvem han er. Men jeg synes lidt, at jeg kan kende hans ansigt der. Men han kommer simpelthen der med kappe. Her har han sin backpack Mimic Shield på, men jeg er ikke sikker på, at man kan have begge to på samtidig faktisk. Hans pickaxe, Copycat Sword. Lad os lige prøve en gang at høre, hvordan det lyder. Ja, det lyder vel egentlig som et svær lyder, men jeg har på fornemmelsen af, at det her svær og backpack, det er sådan så, at ligesom med Daywalker, at hvis han har sin backpack på, så trækker han ligesom sværet op, og så har han sin pickaxe. Jeg går ud fra, at det må være det samme. Lad os lige prøve at tage et hurtigt kig på denne her pakke. Vi har altså Black Panther og hans kappe, og begge to findes jo i to forskellige styles. Så er der hans pickaxe og hans glider, og den mener jeg, den er kun så i denne her lilla farve, men den er også cool nok. Og så har vi denne her søde pige, Captain Marvel, og hun er også i to forskellige styles, ligesom hendes backpack også er, hvor den både sådan er almindelig, og så er der det der ild i, der kommer ud som sådan et y. Så har vi hendes pickaxe, Alpha Staff, med strøm, ild i,
Og det her kan vi se hendes glider, og den er ligesom Storm der fra sidste sæson, så det er samme princip. Taskmaster, som jeg ikke rigtig kender, der står også her, hvis man har hans kappe på, så kan man ikke have nogen backpack på. Og lad os prøve at kigge på hans backpack. Hans backpack her, der kan man se, der både hans skjold og hans svær, og der tror jeg altså også det der med, at man trækker sin pickaxe op af backpacken, ligesom Skywalker har. Jeg håber, at flere af jer har råd til at købe det, altså må I jo ønske jer det i julegave. Og så ønsker jeg alle sammen en rigtig god fornøjelse derude, og tak fordi I så med. Vi ses. Hej.